bakker ind folk. Det ser meget godt som ud. Igennem en gård her, ude på den anden side. Jeg prøver at følge med. Og politiet har prøvet at der løber forvirret rundt. Og har nogle ganger med. Politiet, vi er altså i mindretal. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kommer voldsomt til skade, men politiet bakker os ind i folk. Jeg håber, at alle er nogenlunde okay. Og der er så rigtig høj stemning nu, fordi at der er tændt